Grunden til 1. verdenskrig. 1. verdenskrig startede i 1914 den 1. august og sluttede den 11. november 1918. 1. verdenskrig startede på grund af hertugen Frank Ferdinand blev myrdet af den serbiske nationalist Gavrilo-Princip. Angrebet var planlagt. Der var en del mænd, der lå på lur. Frank kom forbi nogle af de første mænd, der lå på lur, og de skød efter ham, men de ramte ikke. Men Gavrilo-Princip fik ramt båden. Krigen blev udløst af mordet i Sarajevo den 28. juni 1914 på den østrig-ungarske tronfølge. Mordet i 1914 var begyndelsen på 1. verdenskrig. I første omgang var der kun krig imellem Østrig, Ungarn og Serbien og efterfølgende en del række krigserklæringer. Man forventede i alle lande, at krigen ville være overstået i løbet af blot et par måneder, men krigen varede i godt og vel 4 år. Danmark under krigen. England og Tyskland forsøgte på at ville gøre alt for at irritere hinanden. Det gjorde de med flådeblokader og ubådskrig. Denne kamp om de internationale farvande havde stor betydning for Danmark, som var afhængig af handel med udlandet. Netop Tyskland og England var landets vigtigste handelspartnere, og som neutral stat måtte Danmark balancere forsigtigt mellem dem for ikke at påkalde sig nogle af landets fædre. Faktisk tjente Danmark godt på handel med de krigsførende nationer, fordi priserne steg i takt med, at forsyningsproblemerne voksede under krigen. På grund af en hård balancering mellem Tyskland og England lykkedes det regeringen at holde Danmark ude af krigen, og samtidig bevare et forhold til krigsførende nationer. Danmark slap for krigens mest ødelæggende konsekvenser. Et stort antal af sønderjyderne blev dog indkaldt i en tysk krigstjeneste, hvor over 5.000 mistede livet. Hvilke våben brugte de? Det var første gang nogensinde i historien, at man brugte millionhære. Der deltog i alt ca. 55 millioner soldater. Jernbanerne var vigtige, fordi det var den måde, de fik dem transporteret på. De lå meget skyttegrave, og fordi der var så mange, endte det med at blive et stort kendetegn for krig. Man brugte tåregas, sennepsgas, som kun var lidt farlige. Nogle af de dødelige gasser var fosgen og klor. Man begyndte at bruge maskingevær og giftgasserne. Så begyndte man langsomt at bruge kampvogne, så deres slagfødder kunne køre hen over pigtrådshegn og skyttegrave. Længere hen i krigen kom der fly og ubåde til at spille en større rolle i krigen. Hvem der var med i krigen. På den ene side var England, Frankrig, Rusland, Italien, USA, og på den anden side var Tyskland, Østrig, Ungarn, Tyrkiet og Bulgarien. Danmark valgte at være helt neutral, og det fik afgørende betydning for Danmark i 2. verdenskrig. Krigen til lands, til søs og i luften. Det var første gang, at det også foregik i luften. Der var mange bombefly med, og der var teknologiske fremskridt, havde frembragt nye typer kraftige og mere dødbringende våben, som også ændrede måden at føre krig på. I slaget ved Marne i år 1914 var det første, hvor flymaskinerne kom til at spille en vigtig rolle. Der var kanoner på strande og miner i havene, som man ikke kunne komme til med skibe. Der blev også brugt klorgas i 1915 af tyskerne. Gassen gjorde, at der blev dannet saltsyre i øjne og lunger, så soldaterne begyndte at bruge lommetørklæder fyldt med urin til at beskytte mod gassen, indtil der blev uddelt gasmasker. Der var mange andre ting, jeg har bare valgt at fortælle lidt om det. Hvor mange døde i krigen? Den første verdenskrig førte til et tab for menneskeheden, hvor der deltog 33 lande. I krigen deltog fysisk ca. 70 millioner mennesker. 30 millioner mennesker faldt eller døde af sult, sygdom og andet. Ca. 20 millioner mennesker blev såret i krigen. Ca. 9 millioner faldne soldater og ca. 22 millioner sårede invalider. Så var der ca. 5 millioner savnede soldater. Det var den blodigste og mest ødelæggende krig, som havde været i den tid. Konsekvenserne efter krigen. Konsekvenserne af 1. verdenskrig var enorme for det europæiske kontinent. Østrig-Ungarn og det osmanniske rige forsvandt og blev erstattet af mindre østeuropæiske stater. Tyskland blev besejret og omdannet fra monarki til republik og mistede Alsace og Lorraine til Frankrig.
Efter krigen forsvandt centralmagterne Østrig-Ungarn og det Osmanniske Rige, og det tyske kejserrige blev omdannet fra monarki til republik, og med oktoberrevolutionen i 1917 blev Rusland til Sovjetunionen. Konsekvenserne efter krigen. Konsekvenserne af Første Verdenskrig var enorme for det europæiske kontinent. Østrig-Ungarn og det Osmanniske Rige forsvandt og blev erstattet af mindre østeuropæiske stater. Tyskland blev besejret og omdannet fra monarki til republik og mistede Alsace og Lorraine til Frankrig. Efter krigen forsvandt centralmagterne Østrig-Ungarn og det Osmanniske Rige. Ved fredskonferencen i Paris i 1919 tvang Tyskland til at overdrage dele af sit territorium. De danske politikere var bange for at stille for hårde krav til det besejrede Tyskland af frygt for, at tyskerne ville hævne sig, når de kom op og stod igen. Området af det territorium, som skulle overdrages til Danmark, blev derfor bestemt af folkeafstemningen i Sønderjylland, hvor befolkningen i de påvirkede områder selv skulle vælge, om de ville tilhøre Danmark eller Tyskland. Resultatet af afstemningen betød, at den nordlige del af Slesvig blev genforenet med Danmark. Man oprettede et folkeforbund, som Danmark blev medlem af i 1920. Det betød, at det var muligt for Danmark at holde sig uden for den næsten store krig, hvis den ville komme. Et af Danmarks stærke forsvar var international tilpasning, især over for Tyskland. Mange mener, at Første Verdenskrig skulle betegnes som urkatastrofen.